Jo, så der er ham og hatten her, og jeg er en gangster med blære. Eller... Jeg er ikke særlig god ting til andre. Nå. Hej så sammen, det er hun her, og i dag så vil jeg gerne lave en giveaway færdig. Og som man kan kan man så ikke nok, men man jo, man kan jo også se. Man kan se, der er en kommentar, og jeg har taget, eller jeg springer de kommentarer over, som, hvad det hedder, som, ja, min egen kommentar over, og dobbelt kommentar over. Dem springer jeg over, og hvis jeg sletter dem, så bliver det 15 tilbage. Og dem har jeg så her i papirlaps udgave, og så er det bare med at ryste dem. Og selvfølgelig så ser jeg ikke noget lige nu. Sådan der. Så tager jeg den her. Det er nummer 11. Det er fint nok. Men så tæller vi. Skal vi sådan her. Jeg skal også lige se nemlig. Så ja. Og jeg har fortalt jer, hvordan jeg vil tælle, så hvis I er utilfreds med dem, så beklager jeg. Men I har haft en uge til at, over en uge til at kunne noget musik mig og komme med andre idéer. Og igen, YouTube giveaway-helperen virkede ikke, så derfor så kunne jeg ikke gøre noget med den. Så. Og jeg skal nok prøve også at lave den, i hvert fald. I hvert fald YouTube giveaway-helperen, så alle kan bruge den. Jeg kunne ikke lige få den til at fungere lige nu, så det kan I ikke se min anden video omkring. Så ja, den er her med nummer 11. Det var det. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, og 8, og 9, og 10, og 11. Men ja, selvfølgelig så har jeg også den her spam-kommentar med. Jeg ved ikke, hvorfor den blev sat som spam. Men ja, det er ham, der har vundet, eller hende, der har vundet. Det er Fuxen.dk. Jeg deltager, og det skal være en slags for YouTube. Okay. Jeg synes, det var mega åndssvagt, at alle sammen de ville have noget med YouTube at gøre. Eller næsten alle sammen ville have noget med YouTube at gøre. Der var nogle få, der sagde, at de ville have en blog, og der var nogen, der sagde, at de ville have en... Der var en, der sagde, at de ville have en grafik. Side ting. Men ja, du har vundet TheFuxen.dk, og jeg håber, at... og jeg giver dig en besked omkring det. Og hvis du ikke har svaret på det inden i, for en uge, jamen så står der bare forfra. Så ja. Tak fordi I så med, og jeg håber, at vi ser med til mine andre videoer. Og hvis I godt kunne tænke jer, at være sammen med mig. Hvis I kunne tænke jer, at lave en hjemmeside sammen med mig, eller noget af den stil, eller hvis I tænker på at lave en eller anden form for hvad kalder man det? At være partner eller sådan noget, så kan jeg måske godt være, at jeg overvejer at gøre det. Men lige nu, så vil jeg gerne være færdig med den her hjemmeside, og fordi at jeg har på universitetet og sådan noget, så det kan godt være, at det tager en del tid. Men hvis personen her har ikke har svaret tilbage inden for en uge, så starter jeg bare forfra igen. Og i mellemtiden, så i mellemtiden så kan man ikke lægge nogen kommentarer på det der bag, på den her video, så det stopper jeg med. Jeg kommer ikke nogen flere kommentarer på den her video, så jeg starter bare med noget forfra fra den her video af. Så ja, jeg beklager, at det har været en dum metode at bruge, men jeg prøver stadig også at se, om jeg kan få YouTube giveaway helperen lavet, sådan at den fungerer på alt. Så ja, tak fordi I så med, og vi ses næste gang. Peace!